Gordon Dahl har et par heste, der står hjemme i stallen og venter på at skulle ud. Nogle af de heste, vi glæder os til at se på ovalen, Gordon Coventry Hall, amerikanerhesten, er en af dem. E-Type Cast, der har været skrevet til start en gang, men desværre udgik den dag, er de to, vi gerne skal høre lidt nærmere til. Coventry Hall, hvordan har han haft det siden rutinløbet her i Aalborg? Jamen, det har han taget rigtig fint og har trænet super efter det, og rutinløbet i Aalborg, jamen det var ret indtilsigende for ham. Han havde stort set hvide puls, da han kom ind, ikke? Så det var bare et let job. Agerede han, som du gerne ville, i løbet med sulky bagved og sammen med andre heste? Ja, det gjorde han lidt. Altså, nu rendte Dortmund jo i ryggen på mig hele vejen, ikke? Og han gik i åben hovedlag, og han er nok bedre, når han bliver lukket lidt af, men lidt mere fremadgående i hvert fald. Så, men han opfører sig pænt, og der var sgu ikke noget negativt at sige om det. Løbende i Europa bliver tit og ofte afviklet en del anderledes, end de gør i USA. Er det noget, man har haft i baghovedet, når man ligesom har forberedt den her hest frem mod sæsondebut og et comeback i et nyt miljø? Nej, overhovedet ikke. Jeg har trænet ham, som jeg træner alle mine andre hester, og han er vant til at løbe 1600 meter, men det bliver ikke noget problem for ham. Det kan jeg ikke se i hvert fald. Har du allerede nu i gang i proportionshæftet og kigget en mulig starter ud til ham? Ja, altså min plan er, at han skal starte på Jægersro den 4. maj. Har du kørt yderligere arbejder med ham, eller skal han gå yderligere arbejder inden start der? Der er vel ikke nok bare at komme direkte hjem fra sandbanen? Nej, jeg var inde i lørdag så godt arbejde, for jeg skulle lige vurdere. Jeg har haft lidt bøvl med at finde en vogn, der kunne passe ham, og så skulle jeg lige prøve ham i vores amerikanervogn, og der gik han rigtig godt, og det er det sidste arbejde, han går på banen. Vi skal også høre lidt til E-Type Cash. Vi formoder, at hesten har været startklar, men han udgik fra en tiltænkt start i det svenske. Hvad var problemet den dag? Jamen, det var lidt, vi skulle melde lidt tidligt, fordi det var op til påske, og vi skulle melde en dag før de andre, og der var der nogle helgedage imellem og sådan lidt, og så fik jeg ham meldt, og så kørte jeg et arbejde med ham, og så hostede han, og så havde han en infektion på halsen, som han så skulle behandles for, og derfor måtte jeg slette ham. Han skulle ud i gang med sin femårssæson. Den kan godt være svær for nogen heste, men hvad tænker du, hvordan tænker du, han klarer den? Ja, men jeg tror, han klarer det pænt. Han er en stor, stærk krabat, og jeg tror, han rummer en del udvikling. Det må jeg sige. Planen er, at han skal starte i Skive den 2. maj i Musketerdagen, og det tror jeg nok, han skal være klar til. Har du kunne finslæbe nogle detaljer på hesten siden sidste sæson? Ej, jeg kan mærke, at jeg kan køre ham lidt lettere balanceret i år, end jeg kunne sidste år. Det er i hvert fald en god ting. Er det to heste, Gordon Dahl? Han glæder sig til, at to heste, han vurderer, der er heste til de større dage i Skandinavien. Ja, det tror jeg faktisk. I hvert fald Coventry Hall i fireårsløbende, tror jeg på. E-Type Cast må vi se. Det hedder jo sølvdivisionen for hans vedkommende i det svenske, ikke? Hvis det er sådan, det er det, vi snakker. Og det kan jo godt blive en hård en, lige at skal i gang med. Men jeg er ikke i sekundet tvivl om, at det kommer i hvert fald.